Halløjsa, jeg vil i dag lige fortælle om vores miljø-surfcasting-lodder. Vi har dem i 6 forskellige vægte. De går fra 80 gram op til 190 gram. De er alle sammen det, man kalder ankerfunktionen. Det vil sige, når du har kastet ud og strammet op ud til dit tackle, så griber de her pinden fast i noget sand eller sten eller lidt tang, hvad der er derude, så strømmen ikke bare kan flytte på det. Og når du så vil trække dit tackle ind, så kan du jo, så udløser den så ankerfunktionen, så den ikke griber fat i det mere derude, og så kan du frit trække det ind. Hvis du ikke ønsker ankerfunktionen, så kan du bare klippe de her pinde af, og så har du et almindeligt surfcasting-lod. Så det er bare ud at give den gas med noget surfcasting. Knæk og bræk.